Want your company to stand out in the crowd at a busy event? Or drive traffic to your booth? People can't help but notice me. Out of 10,000 visitors, more than 3,000 people looked at my screen at VVS Messen. Hi, I'm Gallery. I'm your chance to boost awareness, create interaction, and attract visitors to your stand. Let's hear what others say about me. Og så har vi jo investeret i vores robot, som kører rundt på alle gangene her, og som skaber en lidt sjov tilgang til det at finde vores stand hernede. Hvis der så kommer en Metroterm robot kørende, så får man sådan bliver man lige mindet om, at jeg skal lige derned, eller jeg skal lige derned igen. Jeg tror også godt, den bringer noget trafik. Der er flere kunder, der er kommet ind og sagt, når det er her, ja, og det kan jeg se, den vi eksponerer med på robotten. Og der tænker jeg, at robotten er rigtig, rigtig god som eye-catcher til at få hjælpe os til at få folk ind, så vi kan få vores budskab ud, som det jo handler meget om her på Messen. Men sådan en som robotten, den er jeg i hvert fald helt sikker på, at vi skal gøre igen. Curious about how I can help drive attention, engagement, and traffic at your next event? Then contact us at a-units.com.